Jamen, så er mødet startet, og jeg vil gerne starte med at byde velkommen til ministeren og ministerens embedsfolk og øvrige deltagere, der er inde i lokalet, og hvis det skulle være nogen, der er på i det åbne samråd. Vi har i hvert fald på Teams 2, måske skulle vi lige nævne dem. Lise Bæk og Peter Sejer. Lise Bæk og Peter Sejer, så ved vi lige, at de er på Teams. Det er jo et genoptagelse af et åbent samråd med forsvarsministeren og ministerens ophold på Ærø, samtidig med, at forsvaret stod foran en evakuering af Afghanistan, jævnfører Folketingets forsvarsudvalgets almindelige del samrådsspørgsmål W, Folketingsåret 2021, se til lige svar, kan man gøre på almindelige del spørgsmål 288-292. Det er talt om, at vi genoptager et samråd, der ikke blev færdigafviklet, da det blev afholdt i første omgang. Udenrigsudvalget og Udenrigspolitisk Nævns medlemmer er inviteret til at deltage. Samrådet blev påbegyndt den 17. september, hvor der var afsat en time. Og den dag indledte vi jo med, at ministeren besvarede det stillede samrådsspørgsmål, og derefter stillede udvalgets medlemmer opfølgende spørgsmål. Da den afsatte time var gået, havde forskellige udvalgsmedlemmer stadig indtegnet sig som spørger uden at få et svar, og det blev derfor besluttet at afbryde samrådet og at genoptage det. Ved den her genoptagelse i dag, så skal ministeren selvfølgelig ikke indlægge med at besvare samrådsspørgsmål. Det har hun jo gjort. Men derimod så vil vi bede samrådsspørgeren om at stille spørgsmål eller motivere eller gøre begge dele sammen. Det må samrådsspørgeren selv om, men ordet er samrådsspørgsmål. Værsgo. Tusind tak for det, og tak til ministeren for at komme i dag her. Jeg vil lige starte med en motivation, fordi der er jo nu gået næsten 2 måneder, så for at seerne, de også kan være med i forhold til, hvad den her sag handler om, så tænker jeg lige hurtigt vil motivere igen. Men tak til ministeren, fordi at hun har fået en tid til at genoptage det her samråd om ministerens agerende i weekenden, hvor Kabul faldt, og hundredvis af danskeres allieres liv stod på spil. Det bliver nu genoptaget, efter der er gået næsten 2 måneder siden, vi havde det første samråd vedrørende denne sag. Et samråd, der i øvrigt kun var afsat en time til. Det vil vi også gerne lige sige her til at starte med, at det synes vi er stærkt utilfredsstillende, når det gælder så vigtigt et emne, som evalueringen er en af de største sikkerhedspolitiske kriser i den nyere Danmarks historie. Og det håber jeg jo, at vi også fremadrettet kan få en dialog her i Forsvarsudvalget om, at det er problematisk. Der skal gå 2 måneder, inden man kan følge op på sådan en sag. En times samråd om en så vigtig sag er selvsagt ikke meget særligt lys af, at samrådet flere gange blev kørt ud på noget af et sidespor af ministerens egne partifæller. Det betød blandt andet, at samrådsspørgerne ikke fik mulighed for at stille opfølgende spørgsmål og runde samrådet af. Derfor har vi stadig relevante spørgsmål, vi ikke fik mulighed for at stille, ligesom der er spørgsmål, vi ikke synes, ministeren svarede fyldestgørende på. Vi har et andet samråd med både forsvarsministeren og udenrigsministeren koncentreret sig om forløbet op til evakueringen, og hvorfor regeringen sad adskillige politiske opfordringer, og kan vi efterhånden også forstå adskillige opfordringer fra ansatte til at starte planlægningen af evakueringen overhørig. Derfor kan vi nok efterhånden med ret stor sikkerhed konkludere, at vi alle sammen skal være ekstremt taknemmelige for vores dygtige embedsmænd og soldater, fordi det nok snarere, desværre, var på trods af end på grund af regeringen, at det lykkedes at evakuere så mange, som vi gjorde, og det trods alt ikke gik værre, end det gjorde i de kaotiske dage i august. Vi mangler dog stadig svar på, for eksempel, hvem der blokeret for, at embedsværkets ønske allerede den 11. august om at rekurrere andre muligheder til evakueringen end civile rutefly. Et andet svigt i vores øjne er, at både statsministeren og forsvarsministerens beslutning om at tage til koncert fredag aften, hvor Kabul faldt søndag, hvor alle med bare lidt indsigt vidste, at situationen i Afghanistan var meget alvorlig. Forsvarsministerens beslutning om at tage på kampagneforsøg på Ærø få timer efter Jalalabad faldt, og mens Kabul faldt, er dog helt uforståeligt, og det er derfor, det er den beslutning, vi vil kredse lidt om i dag. Kontrasten mellem tv-billederne, rigtig mange danskere sad og fulgte med i, og billederne af ministeren foran kampagnekampingvognen er selvfølgelig slående, men det mere alvorlige spørgsmål er, hvad regeringen og ministeren har lært af de fejl, de lavede, og den manglende alvor, de gik til en af de største sikkerhedspolitiske kriser i Danmarks historie med. Derfor vil vi i dag også spørge ind til, hvad forsvarsministeren og ministeriet har lært, og hvordan vi fremadrettet sikrer, at forsvarsministeren er informeret og tilgængelig, når der opstår en krisesituation, hvor danskers allieredes liv er i fare. Noget af det, der undrede mig rigtig meget under det første samråd, var, at forsvarsministeren fastholdt, at det i lyset af den viden, hun havde fredag og lørdag, var en rigtig beslutning at tage på camping eller kampagnetur til Ærø søndag. Jeg vil derfor starte med at spørge ministeren, om hun i en lignende situation efter
hun har haft lidt mere tid til at tænke over det, også i den dag i dag, var taget til Ærø. Jeg ser frem til et godt samråd og en forhåbentlig god drøftelse af de her spørgsmål. Tak til samrådsspørgeren. Så er det ministeren. Værsgo. Ja, tak for det. Først en kommentar til tid afsat til samrådet. Det er jo Folketingets egne regler. Det er Folketinget selv, der har besluttet, at samrådet som udgangspunkt er en time. Der har i øvrigt været afholdt hele fire samråd nu om det her tema, så det her det er jo så det femte. Samrådet i dag er en opfølgning på samrådet W fra fredag den 17. september, hvor jeg redegjorde for mit tjenestestedsbesøg hos Marinehjemmeværnet søndag den 15. august. Og jeg kan allerede nu afsløre, at der ikke kommer til at blive sagt noget nyt, som ikke blev sagt på samrådet den 17. september. For som jeg har redegjort på samrådet den 17. september, så er det vigtigt for mig som forsvarsminister at møde de ansatte og de frivillige der, hvor de løser deres opgaver. Det er ude i virkeligheden, ikke på mit kontor. Det gjorde jeg den formiddag, og jeg kan meget klart sige, at det vil jeg fortsætte med at gøre alt den tid, jeg er minister. På samrådet den 17. september redegjorde jeg også for Forsvarsministeriets vurdering af tjenestestedsbesøget. Forsvarsministeriets vurdering er, at alle gældende forskrifter er overholdt. Vurderingen har bekræftet, at Forsvarsministeriet har fulgt de almindelige procedurer, som er fulgt under skiftende forsvarsministre. Derfor strider tjenestestedsbesøget ikke mod nogen regler. Det gælder både planlægningen og besøget, som det rent faktisk fandt afsted. Det juridiske er dermed slået fast. Besøget er sket efter gældende forskrifter og efter procedurer, som er fuldt under skiftende forsvarsministre. På samrådet bemærkede jeg også, at jeg som Danmarks forsvarsminister er på arbejde døgnet rundt, året rundt, uanset hvor jeg er i landet, om jeg besøger vores soldater ude i verden, eller om jeg er til internationale møder, som jeg er til ganske mange af for tiden. Og som jeg også sagde, har jeg deltaget i alle relevante møder og beslutninger i forhold til Forsvarsministeriets del af evakueringsindsatsen. Og det var også tilfældet søndag den 15. august, hvor jeg var i løbende kontakt med Forsvarsministeriets departement. Og det fører mig til selve tjenestestedsbesøget hos Marinehjemmeværnet. Men inden da vil jeg gentage, hvad jeg allerede har sagt. Min opgave som forsvarsminister er at sikre Danmark og danskernes tryghed og sikkerhed. Den opgave løser jeg i tæt samarbejde med jer, men i endnu tættere samarbejde med de tusindvis af mænd og kvinder, som døgnet rundt passer på Danmark. I deres arbejdstid og i deres fritid, både herhjemme og ude i verden. Og derfor bruger jeg min tid på at komme mest muligt ud i landet. Og når man skal besøge de frivillige i Marinehjemmeværnet, tale med dem, se hvordan de løser deres opgaver og få et overblik og indblik i deres arbejde, så sker det bedst ombord på skibet og ikke på et kontor. Og det sker bedst uden for normal arbejdstid, da de altså er frivillige, og dermed typisk løser opgaver uden for normal arbejdstid. Det var også tilfældet søndag den 15. august hos Marinehjemmeværnet, hvor jeg fik en rundvisning på skibet og gennemgik kapaciteter, og hvor jeg fik tid til at tale med besætningsmedlemmerne. Den slags besøg har jeg øvet sinde at fortsætte med al den tid, jeg er forsvarsminister. For at besøge de mange ansatte og frivillige på Forsvarsministeriets område, rundt om i landet, det anser jeg som en vigtig del af den til enhver tid siddende forsvarsministers opgave. Og det er afgørende for, at ministeren kan få indsigt i de operative kapaciteter og i opgaveløsningen. Som jeg også redegjorde for på samrådet den 17. september, blev jeg under besøget hos Marinehjemmeværnet gjort opmærksom på en lang række forhold, som har stor betydning for vores frivillige. Blandt andet den udfordring, at man i Marinehjemmeværnet ikke kan få godskrevet sine sejltimer til det civile. Det har betydning for de frivillige, som ønsker at lægge uniformen på hylden for at skifte til en uddannelse, der kan bruges i handelsflåden. Det samme gælder også søværnets ansatte, hvilket må siges at være et problem i en stor søfartsnation som Danmark. Noget, som på baggrund af tjenestestedsbesøget forventes løst snart. Forventningen er, at hjemmeværnets maritime uddannelser bliver anerkendt i handelsflåden, og at en ordning allerede er på plads ved årsskiftet. Der er i gang sat tilsvarende arbejde for søværnets område, som er godt på vej, og som jeg ser frem til at kunne præsentere. Jeg vil til sidst gentage, at tjenestestedsbesøget den 15. august er sket i overensstemmelse med alle gældende forskrifter, og jeg vil også gentage, at jeg har deltaget i alle relevante møder og beslutninger i forhold til Forsvarsministeriets del af evakueringsindsatsen. Tak. Tak for det. Nu vil jeg bare lige sige, at jeg
Selvom også, at jeg jo normalt ikke sidder i den stol i forsvarsudvalget, så har jeg lyttet til at mig at spørge, som jeg plejer at gøre, sekretariatet om, der findes noget omkring det her, fordi jeg havde jo måske nok lidt få fornemmelsen, at vi kunne komme ind i en diskussion omkring det her med varighed og sådan noget. Og lad mig lige sige, den overordnede debat får udvalget mulighed for at tage på det næste punkt, når vi er færdige med samrådet. Så diskuterer vi nemlig her i udvalget, hvad skal rejses den 24. november sammen med formanden for Folketinget, Henrik Dam Kristensen. Men jeg fik tilsendt et brev, for det vil jeg citere det, som Jesper Tinghus har sendt til mig, nemlig et svar fra præsidiet, der er vedhæftet sammen med de indsendte klager og forsvarsministerens svar på klagerne. Alt det, som skete sidste år her i forsvarsudvalget, jeg siger det blot lidt enkelt, for nu skal det ikke fylde hele samrådet, men jeg læser lige det op. Og der skriver præsidiet, det er således præsidiets opfattelse, at de nævnte retningslinjer for samrådets varighed bør betragtes som vejledende retningslinjer, der lejlighedsvis kan fraviges, hvis en samrådsspørger eller et udvalg i konkrete tilfælde vurderer, at et samråd kan afvikles mest hensigtsmæssigt på mere tid end en time. Samtidig er det vigtigt, at der er for øje, at retningslinjerne om, at et samråd som udgangspunkt varer en time, blev indført for at skabe de bedst mulige betingelser for, at alle samrådsspørgsmål kan besvares inden for 4 uger. Det er derfor centralt, at man i de enkelte udvalg tager ansvar for, at hovedparten af samrådene afvikles inden for en time. I forlængelse af ovenstående opfordrer præsidiet forsvarsministeren til fremover i videst mulig omfang og imødekomme ønsker om fravigelse af tidsrammen på en time, når der fra udvalgets eller samrådsspørgers side i konkrete tilfælde udtrykkes ønske herom. Kun for at sige, at vi har altså fået det her brev, og det ved vi godt, og det vil indgå i den debat, der kommer under det næste punkt. Så synes jeg, vi skal vende tilbage igen, hvis vi kan, til at have selve samrådsspørgsmålet. Fordi den her debat kommer vi til at tage under det næste punkt. Christoffer Mielsen, værsgo. Tak for den afklaring. Så behøver vi forhåbentlig ikke. Ja, det står rimelig klart, at det burde vi kunne få lov til ifølge reglerne. Men fint at lige få det afklaret. Ja, og tak til ministeren for den indledende besvarelse. Altså, det jeg egentlig spurgte til, det var jo om ministeren i bagklodskabens lys med de voldsomme efterretninger, vi fik allerede torsdag og fredag, også en anden gang vil tage på kampagnebesøg. Og det fik vi jo ikke svar på. Det er jo ikke, fordi ministeren ikke må tage på kampagnebesøg eller besøge marinehjemværnet, hvis man følger reglerne i forhold til, hvordan man gør den slags. Spørgsmålet var, om ministeren, ja, altså, der er jo potentielt rigtig mange mennesker, der er på fare, og heldigvis så siger ministeren jo, at det ikke har haft indflydelse på det. Men i bagklodskabens lys, og efter at have tænkt lidt mere om det, vil ministeren så fastholde, at hun i en lignende situation med de efterretninger, vi havde, vi har også nu fået svar på, at man allerede den 11. fra systemet begyndte at rykke for andre løsninger end civile rutefly. I bagklodskabens lys af de oplysninger, vil ministeren så fastholde, at vi en anden gang kan risikere, at ministeren hun befinder sig på kampagnebesøg, når vi står i en af de største kriser i Danmarks historie? Ministeren, værsgo. Ja, jeg vil gerne lige slå fast, at der jo ikke befandt sig danske soldater i Afghanistan. De var ude allerede i juni måned. Planen var også, at det var kommercielle fly, der skulle evakuere. Det var planen, at det var kommercielle fly, der skulle evakuere de der skulle ud af Afghanistan. Men som en særlig backup-løsning traf vi allerede lørdag beslutning om at have militærfly i regionen, og det gjorde, at Danmark som et af de absolut første lande rent faktisk var i stand til at evakuere. Og derfor er jeg glad for, at vi allerede lørdag havde en drøftelse af, om vi skulle have en backup-løsning, og at vi traf beslutning om at iværksætte den. At Kabul faldt så hurtigt, det kom bag på alle. Det kom bag på alle. Og senest har jeg mødtes med den amerikanske forsvarsminister, som anerkendte roste Danmarks indsats i forhold til evakueringerne. Han valgte sågar at udsende et tweet, hvor han roste Danmarks hurtige evakueringsindsats for Danmark fra Afghanistan. Så bare for at sige, at det er ikke kun Danmark, der blev overrasket over, at det gik så hurtigt. Det gjorde hele verden, alle vestlige efterretningstjenester, alle vestlige regeringer blev overrasket over, at det gik så stærkt. Så at jeg fredag skulle have haft viden om, at Kabul ville falde søndag, det kan jeg simpelthen ikke genkende, det billede. Det billede havde jeg ikke, og det var der altså heller ikke nogen andre af mine kolleger, forsvarsministerkolleger, der havde.
Og Christoffer Mielsen får den sidste replik i den her omgang. Ja, og jeg er jo lidt ærgerlig over, at man ikke har lavet den refleksion, når der jo nu, det kunne man jo også få på det senere samråd, også fra det selv radikale Venstre, Frie Grønne, andre, er en dyb undren over, at man med de efterretninger, vi havde fredag og lørdag, tager på kampagnebesøg, at man ikke har strammet op på retningslinjerne, eller tænkt sig om, over det i ministeriet eller hos ministeren om, at så er det måske meget godt, hvis der skal tages hurtige beslutninger, at ministeren ikke tager på kommunalvalgskampagne, egentlig også som signal til de mange danske liv og allieredes liv, der den dag og den weekend var på spil i Afghanistan. Men det må vi jo være enige om og være uenige om. Men jeg vil så følge op med at spørge, har forsvarsministeriet eller forsvarsministeren ændret nogle procedurer på baggrund af, at ministeren befandt sig på kampagnebesøget af Kabul faldt? Ministeren, værsgo. Jamen, jeg bliver nødt til at spørge, hvad det er for beslutninger, der ikke er blevet truffet. Hvad er det for beslutninger, som spørgeren efterlyser, der ikke er blevet truffet, eller som jeg som minister ikke har deltaget i? Fordi spørgeren får det jo til at lyde som om, at der er beslutninger, hvor jeg ikke har været til stede i processen omkring de beslutninger. Og det er ikke tilfældet. De rigtige beslutninger er blevet truffet, og det var grunden til, at Danmark var et af de allerførste lande til at kunne evakuere fra Afghanistan. Og så vil jeg også sige en gang til, det synes jeg, jeg har sagt rigtig mange gange, jeg gentager det gerne, at jeg har deltaget i alle relevante møder og beslutninger omkring forsvarets rolle i forbindelse med evakueringer fra Afghanistan. Nu er det mulighed for, hvis Michael Aastrup vil have ordet som samrådsspørger. Værsgo. Jamen tak for det, og allerførst så synes jeg, det er jo vigtigt at prøve at tænke tilbage på, hvad det var for en verden, vi sådan var i, og jeg kan jo tydeligt huske det, fordi vi havde faktisk sommergruppemøde i Venstre fredagen, og fredag morgen blev jeg altså ringet op af udenrigsministeren, og simpelthen kunne fortælle, at nu var det op over, og at han spurgte, om Venstre kunne støtte op omkring nogle konkrete ting, som jeg nok skal lade være med at komme nærmere ind på. Og det gav vi selvfølgelig tilsavn omkring. Og det gjorde, at på den baggrund, så kunne jeg fortælle Venstres sommergruppe forsamlet, nemlig alle folketingsmedlemmerne, at nu var det meget, meget kort tid, før Kabul faldt. Så jeg var bare indrømme, og ret skal være ret. Det kan jo selvfølgelig være, at Forsvarsministeriet havde et totalt andet billede. Totalt andet billede, end det udenrigsministeren åbenbart havde. Men jeg var bare indrømme, at jeg har svært ved at tro det. Og ikke mindst også derudover, at vi jo altså også sad hele lørdag, eftermiddag og aften, og det kan jeg også huske ret godt, fordi det var faktisk min svogers bryllup, men jeg deltog ikke ret meget i brylluppet, for jeg sad nemlig i et mødelokal og havde møde med forsvarsministeren blandt andet i aftalekredsen først, og ikke mindst i udenrigspolitisk nævn. Og der var det altså ikke indkaldt sådan med flere dages varsel, og heller ikke normalt, tror jeg også, forsvarsministeren vil anerkende, at vi holder møder en fredag eftermiddag og aften. Men derimod, fordi man vidste, at nu var det oppe over. Så det der billede, som vi igen hører forsvarsministeren prøve at tegne, er, at søndag, der bliver vi sådan dybt chokeret. Altså, hvad der foregår? Er der noget, der hedder Kabul? Er der noget, der hedder Afghanistan? Og alt muligt andet? Jamen, det er det billede, forsvarsministeren tegner. Og jeg vil bare indrømme, det var ikke den virkelighed, jeg levede i på det tidspunkt. Overhovedet ikke den virkelighed, jeg levede i. Og derfor må jeg indrømme, at jeg forstår ikke helt det der med, at vi alle sammen blev taget på sengen. Og så forstår jeg så heller ikke, at vi igen skal høre det her med, at Danmark var det første land osv. Vi var ikke det første land, der startede evakueringen. Der har vi jo gentagne gange også rejst alle mulige steder. Der var flere lande, som allerede var i gang lang tid før Danmark var i gang. Selv USA var i gang med evakueringen, før Danmark var. Så igen, ministeren spørger, hvad er det, vi gerne ville have haft, ministeren gjorde? Jamen, vi ville gerne have haft, at ministeren var der, hvor ministeren jo også selv prøvede at tegne billede af via tweets og Facebook-opdateringer og andet, at man var. Nemlig det der situationsrum sammen med udenrigsministeren og sidde og sørge for, at vi var up front i forhold til det her. Og ikke mindst startede evakueringen, før at det endte i kaos. Det er jo nemlig sådan, at forsvarsministeren siger jo, at hele evakueringen var beroet sig på civile fly. Jamen, det er jo rigtigt. Problemet var, at den civile del af Kabul Lufthavn lukkede jo hen over weekenden. Den lukkede jo hen over weekenden. Og derfor så begyndte det jo lige pludselig at brænde ekstremt meget på. Så som svar på forsvarsministeren, vi vil gerne have haft, at forsvarsministeren lavede sit arbejde, i stedet for at tage på kampagnebesøg. Og det er jo det, der er hele kernen i det her. Og derfor, nu bare for at skære den helt ind i benet ud over min kommentar, det er,
Vi har jo set meget i forhold til, den særlige rådgiver har været involveret og lignende osv. Har den særlige rådgivers mail-korrespondance med de lokale socialdemokrater og skolen nede på Ærø været med i den procedure omkring, om der er noget, som der har foregået i strid med reglerne eller ikke? Tak. Ministeren, værsgo. Jamen, jeg bliver nødt til at spørge igen, hvad det er for beslutninger, jeg ikke har truffet, som skulle være blevet truffet. Altså, der var ingen soldater i Afghanistan. Der var ingen soldater. De var ude i juni måned, og hjemtagningen af dem foregik i god ro og orden. Jeg var selv ude at tage imod dem i lufthavnen. Så det, som spørgeren spørger til, det er ambassaden, og til den fredag, det er ambassaden. Og den ambassaden ligger under udenrigsministeren. Det er rigtigt, og det har jo også været frem på et tidligere samråd, at så kan udenrigsministeriet anmode om hjælp til evakueringer, og den anmodning kom også, men det var evakueringer med civile fly. Det var evakuering med civile fly, kommercielle fly. Og de planer var også godt i gang som en ekstra sikkerhedsforanstaltning. Valgte jeg sammen med gode medarbejdere i Forsvarsministeriet lørdag og træffe beslutning om at sende fly til nærområdet som en ekstra backup. Gør jeg lørdag. Men det var stadigvæk lørdag forventningen, at man ville kunne evakuere i hvert fald til sidst på den kommende uge. Det var stadigvæk forventningen. Så derfor var det jo ikke noget med, at det var sådan noget, hvor ligger Kabul. Der var iværksat initiativer, der var backup-initiativer, og der var hovedplanen, og der var forventningen om, at man kunne evakuere ind til slutningen af den kommende uge. Det ændrede sig søndag, og da det ændrede sig, så var det uheldigt, at jeg havde truffet beslutningen lørdag om at have backup-fly, som vi så kunne sende mod Kabul, og dermed hjælpe Udenrigsministeriet med at få deres medarbejdere ud. Spørgsmålet, værsgo. Jamen tak for det, formand, og til ministeren. Jeg fik jo ikke svar på mit spørgsmål, nemlig om den særlige rådgivers mailkorrespondance indgik i den vurdering, som Forsvarsministeriet lavede omkring, om det var inden for reglerne eller ej. Så meget kort spørgsmål. Ministeren? Det samlede besøg hos Marinehjemmeværnet er blevet vurderet af Forsvarsministeriets jurister, og det samme er planlægningen af besøget, og det er den klare vurdering, den klare juridiske vurdering, at det er foregået efter alle gældende forskrifter. Ordføreren? Altså, det kan godt være, at jeg bare er langsom her, men var det et ja? Indgik den særlige rådgivers mailkorrespondance i den her analyse af, om det har været inden for reglerne eller ej. Fordi det samlede billede, altså det samlede billede er hvad? Altså, så bare ja eller nej. Altså, jeg synes, det er et meget enkelt spørgsmål. Indgik den særlige rådgivers mailkorrespondance i den her analyse eller ej? Ministeren, værsgo. Ja. Så har Christoffer Melsen bedt om ordet. Værsgo. Ja, nu stillede forsvarsministeren et spørgsmål til mig, så det er jo ikke normalt, men jeg vil gerne forsøge at svare. Jeg er jo glad for at høre, at forsvarsministeren, at hun var væk og på kampagnebesøg, til synligheden ifølge forsvarsministeren, ikke har haft nogen fatale eller negative konsekvenser. Men jeg vil bare sige, at det var jo en ekstremt flydende situation. Man kunne altså hypotetisk have forestillet sig et scenarie, hvor Taliban havde ageret helt anderledes, da de indtog byen. At de var begyndt at gå til angreb på danskere og vores allierede, der ikke var evakueret endnu. Kunne man have forestillet sig et scenarie, hvor det havde krævet, at forsvarsministeren kunne tage nogle beslutninger i forhold til specialoperationsstyrker eller andre, hvor at det ikke havde været særlig smart, at hun havde været på Ærø? Det er jo ikke nødvendigvis, hvilke beslutninger, der ikke gik galt, fordi de heldigvis ikke viste sig, at det var nødvendigt, at forsvarsministeren var på broen. Det er jo det der spørgsmål om, at i en situation, hvor der er alle mulige scenarier, vi kender det ikke, det kunne have udspillet på alle mulige forskellige måder, at forsvarsministeren så står ude med en campingvogn på Ærø, og det er jo det, der er skræmmende, og det er jo det, der giver en masse utryghed, både hos os og ved befolkningen, om at sige, har vi en regering, der tager sin job altså tilstrækkeligt alvorligt, og som vi kan regne med, er der, når det brænder på. Altså, heldigvis, og det har vi jo sagt, at nok nærmere på trods af regeringen, så gik det jo bedre end det, vi kunne have frygtet. Men der var jo alle mulige scenarier i spil, hvor det kunne have været nødvendigt, at forsvarsministeren også var på og var til stede. Det er jo det, vi snakker om, og det er også derfor, vi i bagklodskabens lys gerne vil have en dialog med forsvarsministeren om, at man har ændret tilgang til det her, om man ikke godt kan se, at der er en pointe i,
at når der er potentielt danske liv på spil, der måske skal tages beslutninger om fly og militære kapaciteter, der skal tages i brug, at det så er meget fornuftigt, at forsvarsministeren ikke er på kampagnebesøg. Ministeren? Ja, må jeg ikke gentage, at det, som der er mit ansvar, det er de danske soldater, og de var ude i juni måned. Og der var en meget nøje planlægning og koordinering af, hvordan de skulle hjemtages. Og det er selvfølgelig danske soldater, der er mit ansvar. Derfor var jeg også meget optaget af og fulgte meget, meget tæt den hjemtagning og hvordan den forløb. Udenrigsministeriets ansatte, de er vel at mærke ansat under udenrigsministeren. Udenrigsministeriet kan anmode forsvaret om assistance til hjemtagning, og det gjorde de. Og der var planer om, ligesom det altid gør sig gældende, at der skulle bruges civile fly. Som en ekstra supplement til det, der valgte vi altså at have den her backup-løsning med militærfly, som var en god beslutning, fordi det gjorde, at Udenrigsministeriets ansatte hurtigere kunne hjælpes ud af Kabul. Jeg vil gentage, at jeg har deltaget i alle beslutninger, der er truffet med relevans for Forsvarsministeriets område, og deltaget i alle møder. Det var ikke sådan, at der sad en masse folk i et mødelokale i Forsvarsministeriet og ventede den søndag morgen, og jeg så ikke var der. Det var ikke sådan. Derimod var der god kontakt via telefon, da vi begyndte at kunne se, at det eskalerede, og jeg var involveret i alle de beslutninger. Det var også mig, der kl. 12.36 godkendte, at vi kunne sende forsvarsfly ind mod Kabul. Så det var ikke sådan, at der sad en masse folk, og så manglede jeg. Og det vil jeg sige, det er også den måde, jeg arbejder på i almindelighed som forsvarsminister. Som jeg sagde før, deltager jeg i internationale møder. Jeg har lige været i Finland. I næste uge er jeg i Bruxelles. Og det er jo ikke sådan, at der ikke kan træffes beslutninger, hvis der skulle ske noget. Fordi at jeg befinder mig et andet sted, så har vi selvfølgelig procedurer for det. Da angrebet kom på Al-Assad, der var det midt om natten. Så det var ikke sådan, at vi ikke kunne træffe beslutninger om danske soldaters sikkerhed midt om natten, da angrebet på Al-Assad skete i 2020. Det foregik via de procedurer, som der er, og sådan må det være, fordi ellers er det, der spørgeren siger, det er, at man som forsvarsminister skal sidde inde i et mødelokale konstant og vente på, at der er noget, der falder ned om ørerne på en, og sådan er det ikke. Sådan er det ikke i et moderne samfund. Selvfølgelig kommunikerer vi via elektroniske og digitale virkemidler. Sådan er det altså. Så er det Christoffer Melsen, værsgo. Jeg er ærgerlig over, at ministeren ikke bare kan anerkende i dag, at det selvfølgelig var en fejlvurdering i sådan en alvorlig situation, at man rendte rundt på kampagnebesøg, hvor det måske ikke var nødvendigvis, man kunne høre sin telefon. Altså, og jeg vil faktisk også fornemme, hvis det er jo ikke hver dag, der sker noget så alvorligt som det her. Så jeg vil egentlig også håbe, at hvis en lige så alvorlig situation skulle opstå en anden gang, at ministeren vil lade være med at tage til udlandet, eller vil i hvert fald så, når man tager til udlandet som forsvarsminister, så bliver det også udnævnt en, der kan have den, hvis man ikke er på broen. Altså, det er jo ikke, altså, alle kunne se det her kom, at det var ved at eskalere i Afghanistan, og det er jo ikke hver år, at en minister skal blive hjemme, fordi der er sådan her situation på trapperne. Så jeg er lidt ærgerlig over, at ministeren simpelthen synes, det var helt fjong ud fra de vurderinger, der lå at tage på kampagnebesøg. Men igen, der må vi være enige om, hvad jeg er uenig. Så vil jeg spørge ministeren, hvem var med ud over ministeren på kampagneturen til Ærø? Ministeren, værsgo. Ja, først vil jeg sige, at spørgeren antyder, at jeg ikke har taget min telefon. At jeg ikke skulle kunne have hørt min telefon. Altså, og det er jo en voldsom beskyldning. Når jeg siger, at jeg har deltaget i alle beslutninger, deltaget i alle relevante beslutninger, der er truffet. Så når spørgeren siger, at jeg ikke kan høre min telefon, altså, så må det stå for spørgerens regning, egen regning. Jeg har ikke misset så meget som et eneste opkald eller en eneste besked. På det her besøg hos Marinehjemmeværnet, der deltog også min særlige rådgiver. Det har også en praktisk karakter, eftersom at jeg jo selv bor i det sydfynske og kom hjem sent natten til søndag. Marinehjemmeværnet havde gjort klar meget, meget tidligt. De havde set frem til det her besøg, og det er klart, at jeg også efter at være kommet så sent hjem til min bolig i det sydfynske overvejede, om der var brug for at være hjemme. Men jeg synes, har bare den holdning, at når der er nogen, der har gjort sig umage, set frem til et besøg, når jeg ved, at jeg kan indgå i alle de beslutninger, der skal træffes, når jeg ved, at jeg ikke kommer til at
undlade at deltage i møder eller andet, så møder man altså op til det, man har aftalt. Jeg ved, at de her frivillige fra Marinehjemmeværnet havde set frem til besøget, og derfor gennemførte jeg det. Det er klart, at havde jeg om morgenen, og det har jeg også tidligere sagt, havde jeg om morgenen, da jeg stod op søndag morgen, vidst, hvad der ville ske om aftenen søndag, for det var om aftenen, at der var kaos i lufthavnen, så havde sagen været en anden. Men jeg vidste ikke søndag morgen, hvad der ville ske søndag aften. Så havde jeg truffet en anden beslutning, det har jeg også klart sagt. Men det vidste jeg ikke, og jeg kommer heller ikke i fremtiden til at være udstyret med en krystalkugle, der kommer til at kunne se om morgenen, hvad der sker om aftenen. Der er ikke på nuværende tidspunkt andre, der har bedt om ordet end Christoffer Mikkelsen, så derfor får Christoffer Mikkelsen ordet igen. Værsgo. Ja, tak. Så vil jeg gerne følge op med at spørge. Det var så ministeren og hendes særlige rådgiver, der var afsted på turen, kan vi forstå. Er din særlige rådgiver i stand til at skabe en fortrolig linje til ministeriet, forsvarschefen eller andre implicerede i evakueringen fra en kutter i det sydfynske øhav? Ministeren, værsgo. Jeg kommer ikke til at gå ind i, hvad det er for kommunikationskanaler, jeg bruger, hverken når jeg er i udlandet, når jeg er derhjemme. Det håber jeg, der er forståelse for. Jeg er Danmarks forsvarsminister, og der er selvfølgelig behov for at kunne kommunikere. Men jeg vil sige, at jeg selv er i stand til at etablere kommunikationskanaler, også af sikker karakter. Christoffer Mikkelsen, værsgo. Ja, og det undrer mig, fordi altså normalt så vil jeg jo sige, at når der var en alvorlig situation, og man skulle kunne komme i kontakt med en minister, at så skal der være mulighed for, at man kan etablere en sikker linje. Og det vil jeg bare sige, er det det normale setup, altså hvis ministeren skal kunne nås, og skulle nås på en sikker måde, at man godt kan gøre det, bare ved at have sin særlige rådgiver med? Minister, værsgo. Jamen, jeg kan da nås på egen hånd. Sådan må det da være. Det kan jeg også, når jeg ligger og sover om natten, og der sker noget, så kan jeg da nås på egen hånd, så jeg behøver ikke have folk med omkring mig for det. Det kan jeg da selv. Christoffer Mikkelsen. Vil det sige, at ministeren taler om følsomme oplysninger, for eksempel om tropper, der skal sættes ind, eller andre ting, som kunne være nødvendige i den her situation, via sin mobiltelefon? Minister, værsgo. Jeg kommer ikke til at gå ind i, hvilke kommunikationskanaler jeg har som forsvarsminister. Det håber jeg, at der er forståelse for. Men jeg vil sige, at hvis der er... Nu var der tale om fly, der skulle sættes ind. Der var ikke tale om, at der var tropper, der skulle sættes ind. Det var tale om kommercielle fly i næste omgang, at jeg godkendte, at de militære fly, der på det tidspunkt stod i nærområdet, at de skulle sættes ind. Det godkender man ikke på telefon. Det godkender man på mail, så det er skrift. Men den type af informationer kan jeg selvfølgelig godt tale med mine medarbejdere om. Ja, Christoffer Mikkelsen, så går vi videre. Jamen, jeg vil bare sige, at nu er jeg jo bare endnu mere forundret over ministerens agering. Altså, hvis man i en situation, hvor man skal være med til at træffe rigtig, rigtig afgørende beslutninger på den her søndag, hvor det hele går galt, er afsted uden et setup, hvor man kan sikre de normale procedurer for, hvordan man skaber sikker kommunikation i en krisesituation, så synes jeg måske, ministerens forklaring om, det kan godt være, at der så ikke heldigvis viser sig at være nødvendigt at skabe den her sikker kommunikation, men jeg synes, det går lidt på kant med ministerens forklaring om, hvor seriøst og hvor meget lupet hun var, at hvis det ene setup, man havde. Altså, vil ministeren sige, at hvis ministeren skal kunne rammes, og det er vigtige ting og sager, der er på spil, at det så her er normalt, at man kun rejser afsted med sin særlige rådgiver? Minister, værsgo. Jeg tror simpelthen ikke, jeg forstår spørgsmålet. Altså, jeg ligger også og sover alene om natten, og er alene til håndbold med min datter, så selvfølgelig kan jeg nås, når jeg er rundt omkring. Det kan jeg i øvrigt også, når jeg er ude til internationale møder. Når jeg sidder her, kan jeg nås, hvis det virkelig haster. Jeg vil sige, lige præcis et tjenestestedsbesøg hos Marinehjernet hjemmeværnet, er der et af de bedste steder, man kan være, når det så skulle være. Jeg skal bare lige gøre opmærksom på, at skulle det nu være uoverensstemmelse mellem, at man får svar på det spørgsmål, man stiller, så har vi muligheden for, at vi stiller dem som skriftlige efter, og det er vi gerne behjælpelige med. Michael Aastrup, er den næste. Tak for det, formand. Ministeren blev ved med at sige, at
man jo reelt ikke havde andet end bare i gåseøjen skulle være transportør af Udenrigsministeriets folk. Men hvornår blev beslutningen taget om at indsætte soldater igen til støtte af operationen i Kabul? Minister, værsgo. Da det søndag aften stod klart, at det var en helt særlig situation, og det var gået langt hurtigere end forventet, der var det klart, at der blev lagt planer oven på det, altså efter det, og jo også i starten af den følgende uge. Det blev udenrigspolitisk nævn bare øvet indkaldt til møde. Jeg kan selvfølgelig ikke her på et samråd fortælle om, hvad udenrigspolitisk nævn er blevet oplyst. Men det stod klart efter søndag aften. Det stod klart efter søndag aften, at situationen var en helt anden end det, der var planlagt efter, og derfor blev planerne også lagt i forlængelse af det. Mia Luster, værsgo. Ja, og som næstformand for nævnet anerkender selvfølgelig fint, hvis der er noget, der skal diskuteres i nævnet kontra her. Det anerkender jeg igen 100%, og derfor, hvis ministeren føler, at min næste spørgsmål skal diskuteres i nævnet, så anerkender jeg det, og så gør vi selvfølgelig det. Men jeg prøver alligevel, og så må ministeren sige, hvis ministeren mener, at det skal diskuteres i nævnet. Men det er, hvad var det, der gjorde, at beslutningen omkring at sætte jeresoldater ind om søndag aften, og hvad præcis tidspunkt var det, der gjorde det, og hvad var det for en indstilling, der gjorde, at man lige pludselig endte med at gøre det? Minister. Jeg tror, den slags skal besvares i UPN. Der er mange, der har interesse i, hvordan vi opererer, derfor vil jeg foreslå, at den slags spørgsmål tages i UPN. Michael Aastrup, Christoffer Melsen har bedt om ordet. Ja, jamen det er egentlig bare lige for at blive klogere på det her, fordi jeg har helt sikkert, det har jeg til synes misforstået, hvor alvorligt man tager det her med at kunne få fat i en minister, når der er store kriser under opsejling. Så det vil sige en anden gang, hvor at, også det her med, at ministeren har sagt, at der skal ikke laves nogen procedurer om, eller det bliver der i hvert fald ikke blevet svaret på det spørgsmål. En anden gang, hvor vi står over for en meget flydende situation, et potentielt, meget en af de større kriser i nyere Danmarks historie, at så vil proceduren for Forsvarsministeriet også være, at ministeren tager afsted med sin særlige rådgiver og kan være på en kutter, hvor at, ja, jeg ved ikke, om man havde styr på, om der var mobildækning der, eller man kunne høre telefonen, når kutteren den... altså vil det være det normale setup i en virkelig voldsom krisesituation, at ministeren bare tager afsted med sin særlige rådgiver, der ikke er nogen som helst militærfaglig omkring hende i en så alvorlig situation? Er det også det, vi kan forvente fremadrettet? Fordi så tror jeg måske, at vi skal ind og have en debat om det er klogt, at en minister, der skal kunne nås og skal tage alvorlige og sikre beslutninger, som ikke kan aflyttes, for eksempel når det handler om tropper, tager afsted på den måde i så alvorlig en krise. Minister, værsgo. Altså, jeg tror meget nødig, at forsvaret vil ledsage mig på tjenestesteds besøg, som jeg jo foretager ugenligt. Det tror jeg vil være måske noget overdrevet, hvis jeg skulle begynde at ledsages konstant af forsvaret. Det vil også nok udtrykke en noget anden situation. Det, der jo er det væsentlige, det er, om man kan komme i kontakt med mig eller ej. Om der er kommunikationskanaler. Og så vil jeg sige, det er jo meget afhængigt af, hvad der skal drøftes. Selvfølgelig er der oplysninger, som aldrig nogensinde vil blive drøftet, heller ikke via sikre kanaler. Men for eksempel, når vi taler om mange af de nye trusler, altså hvor vi, for eksempel nu, hvor vi ser migranter på grænsen, altså det er jo noget, der er åbenlyst og synligt for en hver. Covid-19 har vi lige været igennem, altså, og der vil det jo være en anden klassificering af oplysninger. Men det er altså sådan, at jeg er tilgængelig året rundt, og jeg er tilgængelig døgnet rundt, og det er jeg uanset, hvor jeg er henne. Og Forsvarsministeriet ved også, hvor at jeg er henne, så fremt, at der skulle opstå en hændelse. Alternativet til det, som spørgeren spørger til, er jo, at man som forsvarsminister skulle være låst inde i et klassificeret lokale konstant, og være omgivet af forsvarets medarbejdere konstant. Og det tror jeg altså ikke vil være heller ikke en faglig vurdering, at der vil være behov for det. Nu har jeg skrevet mig selv på, og jeg vil sådan set bare spørge, fordi at, jeg har jo også beskæftiget mig lidt det der med at være minister, og derfor vil jeg bare spørge ministeren af, er der nogle situationer, hvor ministeren synes, at der er det bedst, at man er i sit ministerium? I,
Ja, selvfølgelig er der situationer, hvor det er bedst at være i ministeriet. Når der for eksempel bliver holdt møder og i klassificerede lokaler, så er det bedst at være der. Det var der ikke den her pågældende søndag. Der var ikke møder, der blev afholdt, hvor jeg skulle være til stede, og hvor jeg ikke var. Og det var jo fordi, at der var planlagt med kommercielle fly. Det var fordi, at det omhandlede Udenrigsministeriets medarbejdere, vores danske soldater var ude i juni måned. Og derfor var det altså ikke derfor var det en mere eller mindre normal opgave, når man kigger på det, der involverede fly og understøttelse af Udenrigsministeriets ønsker. Men der var jo truffet beslutningen om som en backup foranstaltning at have de her fly i nærområdet. Og det er også klart, at da situationen eskalerede søndag aften, og i løbet af mandagen og i løbet af den kommende uge, foregik der fysiske møder, for der var situationen jo en helt anden, end den var søndag morgen, da man havde en forventning om, at man kunne evakuere med de civile fly, og at man havde til langt op af den kommende uge til at gøre det. Alternativet til det skulle være, at jeg fra lørdag aften skulle have siddet i ministeriet ind til ugen efter, at jeg skulle sidde der konstant. Og det tror jeg altså ikke, der var nogen som helst, der fagligt ville begrunde, gav mening at sidde i ministeriet og kigge på en skærm. Nu synes jeg, at ministerens svar udviklede sig bedre end starten med at sådan at gøre lidt grin med, at hvis det er vigtigt, så, og der er nogen, der kræver et rum, så skal man jo være der. Det er godt klar over. Det var sådan mere det med, at det kan godt være nogle meget alvorlige situationer. Det tror jeg, de fleste ministerer har oplevet alvorlige situationer, hvor man er nødt til at være i ministeriet, fordi man skal simpelthen tale med så mange folk. Og det er så meget, at man skal kriseberedskab behandle, så derfor er det nødvendigt. Men det synes jeg så også, ministeren endte med. Så derfor så vil jeg ikke spørge yderligere. Måske, hvis jeg må tilføje. Ja, der var bare ingen spørgsmål, men det må man gerne. Værsgo. Men jeg vil bare lige tilføje, at en operation også styres fra Karup. Så i så fald skulle det ikke være i... Hvis jeg skulle have siddet i et såkaldt operationsrum, så skulle jeg ikke have siddet i Forsvarsministeriet, men i Karup. Men jeg tror sådan set også, at Forsvarets operative stab vil være tilfredse med, at jeg ikke befandt mig i operationsrummet i Karup. Altså, jeg vil slet ind i den polemik. Jeg kan godt høre, hvad der foregår her i udvalget, hvad det er så tit. Så det er, altså, det, jeg kan godt høre, hvad der foregår. Jeg var mere interesseret i sådan ministers almindelige arbejde. Jeps, Christoffer Mellesen har bedt om ordet. Værsgo. Ja, tak. Vi kredser jo lidt det samme, og jeg tror, vi må bare være enige om at være uenige i, at altså, det er også lige for ministeren at sige til mig. Det er jo ikke, at ministeren skal være sammen med folk fra forsvaret døgnet rundt hele året. Det handler om, når der en gang er, altså det vil være, det ved jeg ikke, hvad kan man sige, hver femte år, at der opstår sådan en alvorlig situation her, at man der sikrer sig, at en minister er tilgængelig. Det er jo mere det handler om. Og derfor er jeg også lidt ærgerlig over, at det er jo ikke sådan, at man ikke kan begå fejl, og det, at man ikke kan være et uheldigt sted på det uheldige tidspunkt, det er mere det der ærger os, at der ikke er den erkendelse, så vi fremadrettet kan være sikre på, at man vil tage den her slags situationer mere alvorligt. Det var trods alt så alvorlig en situation, det endte med, at der var snak samme dag om at sætte danske soldater ind, og det håber jeg ikke, ministeren synes er et godt sæt op til at tage den beslutning, eller være med til at diskutere sådan en beslutning. Det er for et kampagnebesøg kun sammen med sin spindoktor, men det kan man jo have forskellige syn på. Så vil jeg spørge ministeren, hvem har ministeren typisk med fra sin stab ved besøg hos eksempel hjemmeværnet eller totalforsvaret eller lignende? Nu er det sådan, at også den her gang vil jeg bare sige til udvalget, der er der en time afsat, og det vil sige, at vi skal slutte 11.30. Det vil sige, at det er 14 minutter til, og det kan synes langt, men når først man skal ind i afrunding og så videre, så går tiden altså meget hurtigt. Så nu udvider vi til, at vi tager de spørgsmål med, der er her, og det vil sige, at Michael Aastrup bliver den næste, så tager vi to spørgsmål her. Tak for det, formand. Jeg anerkender selvfølgelig, at vi kommer ned i dybden med de forskellige ting, hvornår vi ledes og hvordan i nævnet, så det vil jeg slet ikke spørge ind til mere, og det vil vi tage der. Men så et mere sådan overordnet spørgsmål i den henseende. Hvornår var det konkret, at alvoren gik op for forsvarsministeren? Forsvarsministeren siger søndag og så videre. Hvornår var det? Var det først, da man så Al Jazeera-billederne, tv-billederne dernede fra? Hvad var det konkret, der gjorde? Altså, det her det var så banebrydende. Jeg tror næsten også, ministeren kan sætte klokkeslæt på. Hvornår var det, og hvad var det, der gjorde, at forsvarsministeren sagde, at det her det er noget, som at Kabul falder? Og så tager vi ministerens svar på de to spørgsmål her fra Christoffer Mellesen og Michael Aastrup, og så vender vi tilbage til, at I får en runde mere, og så bliver den noget med, at jeg skal til at runde af. Men det finder vi ud af. Minister, værsgo.
Ja, men først til Christoffer Meltzon, der igen antyder, at der skulle være beslutninger, jeg ikke har været ind over, eller at jeg ikke har været til at komme i kontakt med. Og det billede kan jeg ikke genkende. Jeg har været til at komme i kontakt med, jeg har besvaret alle opkald, jeg har været ind over alle beslutninger, der vedrører Forsvarsministeriets område. Så jeg kan bare ikke genkende præmissen, som skulle handle om, at jeg har været uden for rækkevidde. Før var der jo der spørgsmål til, om der er telefonforbindelse i det sydfynske øhav. Det kan jeg bekræfte, jeg bor der jo. Det er jeg glad for, der er, fordi det betyder også, at jeg kan passe mit arbejde, når jeg er hjemme i mit eget hus. Og så i forhold til, hvem deltager på besøg, det er meget forskelligt. Det er meget forskelligt. Der er ikke uanede mængder i, og det ved de, der har været tidligere ministre også, der er ikke uanede mængder af ressourcer i et ministersekretariat. Og derfor kommer det både an på, hvor mange aktiviteter, der yderligere har været i sådan en weekend. Det er i øvrigt også, når det handler om ministerchauffører. Altså, de skal trods alt også have fri en gang imellem. Derfor sker det også, at jeg selvfølgelig selv transporterer mig til tjenestestedsbesøg. Og det handler altså også om der er en presseinteresse, så vil det være pressemedarbejdere med, hvis det er det, der er sigtet. Så det er mange forskellige ting. Der er også forskel på weekend og hverdag. Medarbejderne skal vi passe godt på, så de har også behov for at holde fri en gang imellem. Og nu skal man huske, at jeg selv befandt mig på det tidspunkt i det sydfynske i mit hus, og derfor var der ganske kort til det her tjenestestedsbesøg, hvor det havde været noget længere tid at skulle transportere sig, hvis man skulle fra København. Så der er en forskel i det. Så i forhold til Åstrups spørgsmål, som jeg faktisk synes er rigtig godt, fordi hvad er alvor? Altså jeg tror, at vi alle sammen synes, og det synes jeg stadigvæk, at situationen er dybt alvorlig i Afghanistan. Og jeg synes også, hvis du havde spurgt mig om mandagen, altså hvor Kabuls fald var om søndagen, så havde jeg også sagt, at det var en meget alvorlig situation. Vi har det jo også med os politikere, at vi nok heller ikke, og det synes jeg heller ikke, vi skal, det understrege den her situation, i hvert fald ikke skal underdrive alvoren. Jeg synes også lørdag, at det var en meget alvorlig situation, men der var jo også styr på den, og det er jo det, der er mit ansvar som minister, det er der styr på situationen? Er der en plan? Er der en plan, som vi tror på, og tror på, at den plan holder? Og det var der på det pågældende tidspunkt. Så er det klart, at da meldingerne kom om, at Taliban var inde i Kabul, der synes jeg, at alvoren steg. Og alvoren steg endnu mere, da lufthavnen jo blev. Der var så mange mennesker i lufthavnen, så fly ikke kunne lette at lande. Der var alvoren et skridt oppe endnu en gang. Og så kan man måske sige, at alvoren kom en lille smule ned, da der så blev styr på lufthavnen igen. Det var stadigvæk meget, meget alvorligt, men i forhold til scenariet søndag, hvor vi ikke vidste, hvad der skete. Så det her med alvor er en svær størrelse. Jeg synes hele vejen igennem, det har været alvorligt, og det synes jeg stadigvæk. Men der er forskel på at have en plan og have en forventning til, at den plan holder, og så pludselig stå og skulle lave en ny plan, fordi forudsætningerne har ændret sig. Men jeg synes, det er et godt spørgsmål. Christoffer Meltzon, værsgo. Ja, altså jeg tænker måske ikke, vi kommer så meget videre, og tiden løber, og vi skal jo helst ikke ud i noget yderligere. Så jeg vil gerne sige tak for besvarelsen, og så vil jeg lige runde af og sige, at vi er jo lidt ærgerlige over i dag, at altså, alle kan jo begå fejl, man kan lave en fejlvurdering i en situation, men det, der er lidt bekymrende i dag, det er, at man i lyset af, at der var rigtig, rigtig alvorlige indikationer, som Michael så fint har redegjort på, for at det vil gå galt meget, meget hurtigt i Afghanistan, at man ikke reflekterer mere over, at man som forsvarsminister, når man skulle tage meget alvorlige beslutninger søndag, i bagklodskabens lys, med de oplysninger, der var fredag og lørdag, kan anerkende, at så var det måske ikke så klogt med vores kampagne. Det er måske ikke det letteste sted at blive briefet i forhold til at kunne tage de mest informerede beslutninger, om skal sige ja eller nej til meget alvorlige beslutninger omkring indsættelse af militærfly, omkring udstationering af danske tropper osv., at jeg egentlig er ærgerlig over, at vi ikke i fællesskab kan komme frem til den erkendelse, og også, at det måske ikke var det bedste setup i forhold til lynhurtigt kunne blive briefet omkring de vigtige ting, og have sikker kommunikation, at man kun var afsted med sig selv og sin spindoktor på det her kampagnebesøg. Og det giver jo ikke den helt vilde tryghed i forhold til, hvordan regeringen vil agere i en lignende krisesituation en anden gang.
omkring. Men sådan må det jo være. Vi må sige tak for besvarelsen, og så håber jeg, at vi i løbet af tid over tid kan tale os ind mod hinanden, så vi får lidt mere fælles syn på, hvordan ministeren måske skulle agere i den her slags alvorlige situationer. Ja, men hvis ikke flere beder om ordet, så er samrådet slut. Det er det.